Jeg er Helle. Jeg er Dine. Og i dag, der har vi lige lidt kanalnyheder. Det er ikke, fordi det er så længe siden sidst, vi havde kanalnyheder, men der gik der også noget tid. Men der skete en del siden sidst. Ja, vi har blandt andet været på Essen. Og vi er med i en velgørenhedsaktion. Ja, og øh, det kommer vi ind på lige om lidt. Men øh, siden sidst, der har vi... vi Lavet en unboxing af Robin Hood and the Merry Men. Ja, og vi har vi nået også at få Deadwood ind ad døren, så vi lavede en hurtig lille playthrough af den. Spil gennemgang. Ja, spil gennemgang på dansk. Det er <laughs> rigtig lignende. <laughs> og så øhm, Jamie. Stikmeier. som er med af Stonemeier Games. ja Han har som har han har designet Scythe og blandt andet også Shadowstone og Between Two Cities. Øhm, han har valgt vores lille kanal til at være med til at deltage i den, en årlige, charity. Aktion. den årlige aktion, han holder. Hvor han vælger 10 kanaler, youtube podcast, podcast blogs, ja. Eller, ja, til at vælge en øh, velgørenhed, som man vil donere pengene fra auktionen ja. til. Ja. Så vi er så heldige at være en af de ti. Ja! Det var jo ja meget bæret af at blive udvalgt mm -hmm. til det. Også fordi, at han tager sin tid ja. til at, at lave sådan noget til velgørenhed. Mm. Og han gjorde det sidste år, der kunne man så øh, byde på øh, Charterstone. Charterstone og noget udvidelse til charterståen. Og i år, der er det så øh, sådan nogle metalmix til øh, scythe, så man kan vinde. Fire sæt af dem. Altså, ja. ja. signerede og så med signeret af Og ham. det, der sker, det er, at han hvad hedder, de, øh, har 40 sæt, og der er fire sæt til, at til hver kanal. Og øh, dem, der byder højst ind på Board Game Geek, de kommer til at vinde sådan et sæt. Mm. Men altså, man behøver ikke... Man kan godt gå ind og byde, hvis man gerne vil have dem. Men man kan også bare gå ind og like. Ja. For eksempel vores... Ja, det. Det er rigtig lignende. Eller en anden. Men det, det så gør, at det er, at hver kanal kan så vælge, hvad de gerne vil have, pengene kan gå til. Og mm -hmm. her der har vi valgt uh, kraftens bekæmpelse, knæk Og jeg havde i hvert fald en rigtig god ven, der, uh, der døde af kraft her for et par år siden. Så jeg synes, at uh, vi skal se, om vi kan få udryddet den sygdom og brød smag i går. Og for mange mennesker, der bliver ramt af det. Ja, yeah. Men vi lægger link til det, så hvis man er nysgerrig, og man selv måske har sejt for interesseret i de her metal-mix. Eller øh, bare gerne vil vide, hvad det går ud på. Ja, der har lyst til at støtte et godt formål, så er det en mulighed derinde. Og de penge, der kommer ind, der vil have, hvad altså, de det, uh, i Games, de fordobler dem så op til 500 dollars max per, mm. øh, per kanaleudbyder, ikke? Jo, og så er de der, de der nogen andre, der går op og sådan. Der og står så, mere om det derinde. Ja, det gør der. Nå, vi var i Essen. Det var vi. Line. Det var første gang, du var med. Det var overvældende. Ja. Og jeg kunne virkelig godt lide det. Jeg savner det faktisk virkelig meget. Ja, det sagde du da vi kom hjem, at du var klar til at tage afsted igen. Mm -hmm. Og vi ved, at der er faktisk også en over i England, i Birmingham, der ja. bliver der også holdt en i, i maj måned. Der bliver der holdt en convention der. Så Vi vil undersøge om... om maj-juni. Var det juni, jeg synes, det er. Maj-juni. Nå, maj-juni. Slutningen af maj, starten af juni. Mm -hmm. Der vil vi undersøge, om vi har mulighed for måske at deltage i den. Ja. Men, øh, og ellers må vi jo indtil til Essen. Det var så langt. <laughs> det er rigtig lige. Ej, det bliver virkelig. Men det var øh, en fantastisk år. Men jeg synes godt nok, der var mange mennesker i år. Dog. Og det har jo også slået rekorder for. Der var 190.000 besøgende. Hvor sidste år var der 172.000. Så det steg med 18.000. Det er altså mange år. Wow. Selvom de har fået mere plads. Specielt inde i halv 3. Der er en halv der, den er det var bare så crowded. Virkelig. Så mange mennesker. Det var virkelig fedt. Den, den hold vi også. Vi, vi nåede ikke at komme rundt og se alle spil egentlig, som mm. vi gerne ville. Men øh, de, der var så mange mennesker. Der var mennesker. også mange spil. Mm. Ja, det her så op. Der var også endnu mere plads, end der har været de andre år. Det skal man selvfølgelig også huske. Mm. Men det var fedt. Fedt. Og ja. vi fik en masse nye spil til vores 11. samling. Der der. Ja, så jeg tror, vi får rigtig at se til <laughs> det næste års tid her, inden det bliver turen igen. Det vil sige, at de fleste spil, jeg får købt i løbet af et år, det er sådan set dem, der kommer fra Essen, og så spillet der bliver kickstartet. Ja. Fordi samtidig, inden vi skulle til Essen, der kom der også en masse spil ind fra mm. kickstarter. Det gjorde det. Ja. Nå, vi lavede så, jeg lavede daily vlogs, altså sådan, der ja. blev lagt op hver dag. Det tog noget tid på grund af internettet. Ej, det var så langsomt. Så vi kunne virkelig se de seng. For at uploade 8 minutter, der tog det en time, over en time. Ja. Så det var jo noget med, at når Line var færdig med at redigere, og jeg skulle lige hjælpe med at redigere lyden, så var jo klokken jo midnat, og så, så tog det en time for, at den skulle uploade. Så en ene aften, der satte du ud til at ringe klokken 20.01, deromkring, for at du kunne gå hen og frigive, og vi havde gjort det helt klar. Og så er jeg forblivet af jeg måske har givet om morgenen. Jeg var glad for den ekstra time, vi havde om søndagen. Vi var så trætte der mm -hmm. Lørdag til søndag, begge to, der faldt vi om kul. Jeg kan huske, at vi sad og spillede i Sult dernede, og jeg, er kunne dårlig nok koncentrere mig. Det var det ja, jeg sad og redigerede imens. Vi spillede faktisk bare de gamle af som vi kendte i forhold. Det var der en, der ikke havde, som havde købt det. Ja. Det. Ja. Men en fantastisk oplevelse. Og så har vi også Godt. lavet en loot-video ja. på alle spillene. Så hvis man er nysgerrig og vil se lidt tættere på dem, så kan man det. Og så er der kommet en masse ønsker ind på forskellige spil. Så vi er lige startet med at unboxe nogle af dem, og inden vi skal til at spille dem selvfølgelig, fordi hvis der er nogen, der gerne vil se indholdet bare, så skal vi jo gøre det, inden vi åbner på at spille dem. Så det næste lignende, jeg vil gøre, udover, vi skal lige huske, at vi selvfølgelig også har fuldtidsjob, så øh, det bliver i, i aftentimerne og i weekendtimerne, når der er tid, men der vil mm -hmm. vi unboxe og lave nye videoer, både playthroughs og how to plays. Og vi, undskyld for, at vi ikke har fået lavet noget på dansk, men der har simpelthen ikke været overskud til at få lavet det på to sprog. Nej. Men det kommer der igen nu. Så øh, vores playthroughs og vores how-to-plays, de vil være på dansk også. Undtagen vores unboxings, fordi dem kan vi jo kun lave en gang. Så bliver de på engelsk. Men øh, vi ser frem til at få spillet nogle af alle spillene, og få mm. lagt noget mere op på kanalen, så man kan følge med og se nogle af de så nye og spil. Og vores Instagram er kommet mere liv i. Ja. Ja, vi har også begyndt at prøve at poste lidt mere. Og huske det. Vi prøver. Ja. Så hvis man er lidt interesseret i, hvad vi spiller og unboxer uden for kameraet, ja. så Instagram vil måske være vejen. Ja, vi prøver i hvert fald at følge <laughs> med det også. <laughs> Men uh, det var det for os. Tak fordi I så med. Hej.